I har hånd. Det næste, det er nummer 263, Jeppe Garde. Og han er nummer 2, det er bare sådan. Og så venter vi bare på, at vi skal have nummer 360. Ja, tempoet 436 Helle Nyrup kom. Nummer 55 og nummer 131 har vundet en præmie. Ja. Og nu spurgtes der, er de unge mennesker? Lad os se, hvem der kommer først. Ja, giv det lidt med flag, giv det lidt med flag. Hej, hold det er sgu.